Lad os alle sammen velkommen til endnu en vlog her på kanalen. Klokken er omkring 9:45. Det jeg plejer at gøre, det jeg har gjort siden, at jeg ikke har skulle på arbejde, det er, at jeg bare har stået op. Jeg vågner forholdsvis tidligt tit, 7-8 tiden, og så står jeg op, og så redigerer jeg et par videoer. Og så kan jeg ligesom planlægge, hvad jeg skal ud over i løbet af dagen. Så i dag har jeg lige siddet og redigeret lidt videoer. Jeg kan lige prøve at se et random clip fra en af videoerne, jeg har lavet med Jakob Borg, som er en personlig træner, jeg også filmer sammen med. Da jeg var barn, der gik der altså tit sådan nogle, hvad hed de der med de der, hvad fanden hedder det, strollies. Der hvor man lægger et barn i barnevogn, gik der tit sådan nogle barnevogn mennesker. Folk rundt med barnevogn, hvad nu de hedder? Gadedreng. Hvad fanden er det, det hedder? Ingen idé, hvad jeg snakker om. Hjemløse, det var hjemløse folk uden hjem. Og de havde tit sådan en ulv på hovedet. Og så i går, så havde jeg en hel masse gear, jeg gerne ville bestille. Eller mere accessories til mit gear, som jeg føler, jeg mangler nogle små ting til kamera og nogle små ting til computer og sådan ting. Jeg fortæller lige om lidt, hvad det er, jeg har købt. Udover det, så skal jeg over hjælpe min mor faktisk med et eller andet kæmpe skab, hun skal have flyttet, som er blevet malet. Og så i aften skal jeg over og filme i Vesterbronx Gym for en af mine klienter, som hedder Jeppe, som også er personlig træner, som jeg også lige har startet op med at samarbejde med videoer til hans Facebook. Men først prøver jeg lige at vise jer, hvad det var, jeg købte i går inde på Amazon. Det første, jeg købte, det var et nyt SD-kort til kameraet, fordi jeg føler tit, jeg bruger mit SD-kort op relativt hurtigt, hvis jeg er ude og filme flere dage i træk. Så jeg prøver at dele min egen video op på det ene, og arbejdsvideo op på det andet. Det næste er nogle jackstick AUX-kabler, fordi jeg tit har Bluetooth-høretelefoner med rundt, og så nogle gange så går de ud, og så hvis jeg ikke har et AUX-stik, et jackstick-kabel, så kan jeg ikke sidde og redigere on the go. Det næste der er to ekstra batterier til mit kamera og en oplader, der kan oplade to batterier gang. Så har jeg købt noget, som hedder nogle filtre, nogle ND-filtre, eller hvad man nu kalder dem lidt forskelligt. Jeg har bare købt en budget-version til kameraet, som passer til min store linse. Den passer ikke til den her, jeg bruger nu, men den passer til den store linse, jeg har. Så det kommer I også til at se, selvfølgelig, når jeg modtager de ting. Udover det, som den sidste lille ting, har jeg købt to par headphones. Hvis jeg nu glemmer mine høretelefoner, hvis jeg glemmer mit jackstick, så har jeg købt to billige par headphones, som jeg kan bruge. Jeg har det sådan, jeg kan ikke leve uden at gå, uden at høre podcast eller musik. Og jeg kan slet ikke leve uden at kunne redigere on the go, når jeg er ude og jeg ikke er hjemme. Så det har jeg købt, bare sådan, så jeg har det for en sikkerheds skyld, så jeg aldrig nogensinde har nogen undskyldning for ikke at kunne arbejde. Så det håber jeg kommer i den her uge måske. Det er mandag i dag, så forhåbentlig kommer det i den her uge. Som I kan se, så var jeg lige på Starbucks og redigere lidt. Nogle gange synes jeg, det er meget rart at komme lidt ud og filme. Komme lidt ud og redigere, hedder det, i stedet for at sidde derhjemme hele tiden. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil vise jer noget, jeg var ude at filme i går. Jeg skulle ud og have noget b-roll til en af mine videoer, hvor jeg snakker om, hvordan jeg har lært at filme ting. Eller hvad man kan sige, hvordan jeg har lært det, som jeg bruger, når jeg laver mine videoer. Og nogle gange så handler det virkelig bare om at gå ud og gør det, som du gerne vil lære. Der er ikke rigtig så mange andre måder at lære det på, udover at gå ind på YouTube eller på nettet eller Google, hvad det nu er. Find ud af, hvad det er, du gerne vil lære. Lær det, og så bare gå ud og prøv. Jeg kan lige prøve at vise jer en lille sekvens fra i går af, hvor jeg var udenfor. Jeg kommer selvfølgelig mere ind på, hvordan jeg lærte det osv. I den video, som jeg er i gang med at redigere ved siden af vloggen. Så den kommer også op snart på kanalen. Som sagt skal jeg hjem til min mor senere, hjælpe hende med lidt ting og så er. Og så efter det, så skal jeg hjem til
skal ikke hjem til nogen. Så skal jeg i Vester Bronx Gym og filme om aftenen. Jeg kan allerede sige på forhånd, at lyset kommer til at blive skåret, fordi lyset om aftenen i Vester Bronx, det er virkelig, virkelig dårligt. Lad os holde sammen. Vi sidder i Vester Bronx Gym. Ret mange mennesker. Jeg sidder sammen med min homie, Jeppe derovre. Hallo. Og prøv lige at fortælle, hvad du fortalte mig lige før. Fordi ja. vi har filmet én gang, ikke? Jo. Og vi lavede 4 videoer. Yes. Og responsen, det var nice. Vi brugte de gode gyldne tricks. Ja. Jeg fik en masse råd af Erik. Sådan der. Af Erik. Og brugte dem selvfølgelig så godt som muligt. Og siden vi filmede sammen, har jeg faktisk ikke omsat for så meget, som jeg har gjort den sidste måned. Det betaler sig. Ja, og det fede var jo, at vi snakkede om, hvad det var, vi skulle. Altså, hvad vi skulle gøre inden videoen. Inden vi blev færdige med videoen, så ville vi have vist det der, Det synes jeg også, det var meget fedt. For alle jer, nu, hvis der er nogen, der er rigtig kloge, så går de nemlig ind på din Facebook-side og ser, hvad vi har gjort. Og så bruger de bare nogle af tricks, så vi skal ikke tage dem alle sammen. Nej. Der var ingen, du fik over 400 likes på, ikke? Jo, 420 likes, tror jeg. Ja. Jeg kan faktisk ikke huske det. Det er lang tid siden. Men vi prøver at gøre det samme i dag. Ja. Prøv at få så meget som muligt som muligt. Så hvis I sidder derude og skal lave nogle videoer, så skriver I bare til mig. Eller går ind og tager, eller bruger mine tips og tricks, det kan jeg også. Jeg kan klart anbefale dem. Nu går vi i gang med at filme. Han er lige ved at gøre sig ready derovre. Jeg skifter over til den anden linse, så I kan se, hvordan det kommer til at se ud. Her er et lille sneak peek af hele hans træning, som I kan tjekke ud ind på hans Facebook-side. Vi blev færdige nu. I har set, hvad vi har lavet. Jeg har lige smidt noget fedt noget ind. Yes. Det, som jeg har redigeret, det er det, som jeg også lægger op på Instagram, som du også kan lægge op. Sådan en sej træningsting. Halløj. Hvordan gik det? Jeg synes, det gik skide godt. Vi tog lidt mange skud, men jeg er sikker på, at det bliver godt. Vi tog lidt mange skud til sidst. Men, det var mig, der fuckede lidt op. Det er godt, jeg er så god til at redigere. Vi skal også filme om en uge. Det er om en uge, præcis. Her i Vester Bronx. Det kan være, jeg kan tage med igen. Og nu smutter vi hjem og laver noget andet. Hej herfra. På vej hjem fra Vester Bronx. Det er sygt mørkt. Man kan ikke se en skid. Jeg ved, at jeg har taget ISO på auto nu, fordi at, jeg gider ikke gå og justere lyset hele tiden. Nu er jeg helt inde i mørket, så man kan ikke se noget som helst. Det blev et super fedt shoot. Nu kommer jeg lige ind i en lampe her. Super fedt shoot. Og jeg kommer selvfølgelig til at lægge videoerne, eller sende videoerne til Jeppe løbende i løbet af det næste uges tid. Så I kan gå ind på hans Facebook og tjekke, hvordan videoerne blev, hvis det er noget, I interesserer for. Ellers så håber jeg sådan set bare, at I godt kunne lide den her vlog. Jeg tror bare, jeg slutter den af her, og man kan lige ikke se noget som helst. Og jeg skal bare hjemme i seng, så det er sådan set det. Skriv en kommentar, hvad I vil se, eller hvad I synes om tingene. Og hvis jeg har nogle spørgsmål, så skriv dem selvfølgelig også bare ned, og så like videoen, som altid. Og så håber jeg, vi ses i næste vlog, og så håber jeg, I kan se, at jeg tager min hånd ind foran kameraet om 3, 2, 1. Vi ses.